naturtrik. Der skal vi bruge sådan et her bager her fra et kinderæg. Og noget bagepulver. Som du sikkert har hjemme i din mors køkken. Og frugtfarve, hvis man laver grønne kager eller andet. Og sådan noget eddike. Det er så ikke så helt vildt sikkert, at man har det derhjemme. Men ellers må vi få fat i. Ja, vi tager simpelthen, vi stiller lige den der, eller kan vi få vores kameramand til at holde den. Så tager jeg den lige igen her. Så hælder vi lige kvart op her. Sådan der. Ja, okay, vores kameramand til at holde den. Godt. Så tager vi noget frugtfarve, som er grøn i det her tilfælde. Så ikke så meget i. Sådan der. Det var ikke så meget. Så det er nemlig også en grøn eksplosion. Så tager vi noget bagepulver her. Kan du også godt selv holde igen? Nej, det kan jeg faktisk. Jo, det kan jeg faktisk. Og så smider og skeen. Og så skal jeg bare skynde mig. Bare godt med det i. Det er striligt. Så skal vi lige gøre klar til, at vi skal væk her. Jeg hælder det i om 3, 2, 1 nu. Og så skal I bare se, hvad der sker. Lille sej eksplosion. Se den og andre seje tricks på vores hjemmeside. Som er www.brickside.com, så vidt jeg husker. Skråstreg. The store nerd. Nej, skråstreg. Skråstreg, ja. Tak fordi I så. Moin. Vi håber, at I vil se med næste gang. Og det bliver rigtig fedt.